vanlig vitaminpille. Hvad siger man det på svensk? Vitaminpille. Præcis det samme. Den daglige træning og injektion, som det er at koncentrere sig og arbejde videre. Og at man oplever, at man kan det. Vi ved alle sammen, det er altid mest skøj at øve på det, som man kan. Derfor, når man begynder at lære et stykke, så er det ikke så skøj. Men når man har spillet, starter altid op på takt 1, og så spiller man den første side, den spiller man mange gange. Og så spiller man den side nummer 2, spiller man kanskje ikke så mange gange. Nummer 3, den kommer lidt mindre, og så videre. Derfor, man kan altid bedst side nummer 1. Og det er mest skøj at begynde med det, og det bliver man ved med. Men I skal sige til jeres elever og til jeres unge mennesker, at de skal bøje med den sidste side. Om de bøjer med den sidste side og lærer den sidste side først, dog går det meget mygge bedre. Derfor så kommer de sikkert til side nummer 1, og den måste man jo lære, for derfor, om man ikke lærer side nummer 1, så kommer stykket aldrig i gang. En lille trick. Der er mange tricks, men tricks kan ikke gøre det. Vi ved alle sammen, at det er engagement, det er talent, og allermest arbejde og konstant at blive ved. Det er jo lige præcis derfor, som vores borgmester talte om, at det er så åbenbart, at det er som alle lærer arbejder med at spille et instrument, dog bliver man fantastisk, har man en læringskapacitet, derfor man oplever, at man faktisk kan lære. Og det er så fint med musikken, derfor, når man spiller sammen, man oplever helst, at man børjer samtidig, man slutter samtidig, og man har et samarbejde, som får et resultat med det samme. Nu skal vi komme til, vi har haft en lang dag, og vi juryen har uddelt priser, og først vil jeg takke vores fantastiske jury, Morten Søjden. Thank you.
i graderne med sin instrumentale kunde. Og der har juryen dengang besluttet, at lige præcis den der kombination af at være nået rigtig, rigtig langt, være på vej til en international karriere, har man besluttet at give denne store talentpris også til Anna Engholm, som kan bruge den i uddannelsesmæssig sammenhæng og komme videre, og som et udtryk for, at vi har store, store forventninger til Annas fremtidige virke.